I er her, fordi at I er cremen af alle dem, som har deltaget i European Business Games i Danmark. Det er sindssygt vigtigt, specielt for et land som Danmark, at vi hele tiden er i stand til at skabe nogle nye virksomheder, at der bliver skabt noget velstand. Og det er vores hjemmeside, hvor vi har købt domænet libragain.com, så vi er born global. Og vores app, det er som sagt den her tandbørste-app, og den skal fungere som en introduktion til børnene. Så det er holdbart, og det er lækkert at røre ved. Deri indsætter vi en silikoneindsats, som former isterningerne. Jakob Jensen står for tidsløs dansk design, og altså, de går ikke på kompromis med kvaliteten. Der er room for improvement. Vi kan virkelig effektivisere hans lager. Sådan her. Hurtigt og let. Finde bukserne og afsende dem afsted. Vi forsøger samtidig at skabe et koncept, som møder kundens behov fuldstændigt. Og det har vi jo gjort som tidligere nu, ved at serviceydelserne er let tilgængelige. De er kun et enkelt klik væk. Vi har allerede et salg på 5.000, som jeg nævnte før, sender og 1.000 modtagere. Og det giver mening for eleverne. Det bliver sådan delvist autentisk, selvom det er en fiktiv virksomhed, vi arbejder med. Som lærer får man det ud af EBG, at man får nogle rammer, hvor man næsten kan være med til at skabe en virkelighed for eleverne, så det ikke bare bliver undervisning, der foregår i klassen eller på skolen. Det har været et svært valg. Der har været rigtig mange gode bud, men der kan jo kun være én vinder. Be safe. Måske har vi ikke overvejet at blive iværksætter, men det gør vi i hvert fald klart nu. Altså, det er en kæmpe gnist det her, at være med i det her. Op med det der. Kan du, Rikke? Altså, ja.